så han skal have noget tid. Vi ønsker Bentner god bedring, og nu vil vi varme op lidt op til vores Premier League-kamp i morgen aften her på 6'eren, Arsenal mod Newcastle. Og det vil vi med vores serie om hardcore fans. Her kan I møde en Newcastle-fan, der bogstaveligt talt har klubben inde under huden. Michael Søgaard er en af Danmarks største Newcastle-fans. Så velkommen til mit lille Newcastle-tempel herinde, hvor jeg får tid til at se kampene og dyrke min passion for Newcastle. Den har Michael haft, siden Danmark var regerende europamestre. Det startede i 1993. På det tidspunkt havde Schmeichel, han havde lige spillet stort EM, og derfor var de fleste i min alder var nok blevet Manchester United-fans. For mig var det måske mere en trodsreaktion af, at man ikke skulle være ligesom alle andre, og siden da så har jeg været hooked. Det øverste billede, det er taget i forbindelse med Newcastle Manchester City tilbage i 2007. Vi havde kåret Obafemi Martins til årets spiller. Hernede har vi så Peter Løvenkrantz, som vi var så heldige med, hvor vi fik et rigtig god snak med ham omkring livet i Newcastle. Det er jo ikke en livsvigtig del af hverdagen, men det er stadig en del af min hverdag. Altså, jeg bruger jo meget tid hver dag på at læse nyheder på både danske og engelske nyhedssites. Når Newcastle betyder så meget, følger humøret holdet i dets op- og nedture. Når de taber, så påvirker det mig i den grad. Når vi vinder, jamen så altså, du kan jo spørge mine Facebook-venner, hvordan min Facebook den ser ud. Newcastle har siden givet Michael en del oplevelser. Der har været mange. Den første kamp, synes jeg var stor. Det var med min far mod Wigan tilbage i 2006, hvor Newcastle vandt, og det viste sig senere hen at blive Alan Shearers sidste hjemmekamp i Premier League. Og da Newcastle rykkede op i Premier League, var Michael selvfølgelig i byen. Men det var en anden kamp, der gjorde oprykningen definitiv. Den kamp så han på en pub. Der hvor de talte ned i overtiden i Nottinghams kamp, det var som nytårsaften, altså, hvor man klokken kørte ned, ikke, og så brød jublen bare løs, og så det var en eller anden form for forløsning, og det var fantastisk at være deroppe. Der kunne man for alvor mærke, hvad det vil sige at være fodboldfan. Han har også anskaffet sig et stykke dansk Newcastle-historie. Preben Arntoft, han var den første danske spiller i Newcastle. Og han har sågar også scoret for Newcastle sidst. De vandt en pokal, UEFA-cupen, for rigtig mange år siden. For at være en god Newcastle-supporter, skal man dog være forberedt på lidt af hvert. Det er sådan en tur op og ned af bakker, og primært nedad, ikke? Til gengæld er det så også, altså, jeg vil våge den påstand, at det føles meget bedre for mig, når Newcastle ligger i toppen, eller når Newcastle har succes, end det for eksempel gør for en Manchester United-fan. Men når det gør ondt, holder Michael ved. Jeg synes, det er for nemt bare at sige, jamen, det er jo aldrig vinder ingenting, så nu bliver jeg Manchester City-fan eller Chelsea-fan, eller hvad det nu er. Selvom han har set over 20 kampe, er det stadig en speciel oplevelse at være på stadion. Det er kuldegys hver gang. Altså, det er det. Den første gang var helt, hvor man sådan tænker, hold op, det er godt nok stort. Men selv nu, altså, det er jo, når man træder ind og kigger rundt og hører musikken og ser de her 50.000 andre, ikke? Det er jo fantastisk. Jeg kunne sagtens finde sympati med et andet hold, men aldrig på samme måde som med Newcastle. Aldrig. Tror I, Michael Søgaard han får noget at glæde sig over i morgen på Emirates? Nej, det tror jeg ikke, men han får mange glæder med den passion, som han udviser for fodbolden. Jeg er altså alvorligt bange for, nu ved jeg godt, at Newcastle-fans de bliver sure. Jeg tror, Newcastle er gået i stå. Jeg tror ikke engang, de kommer i europæisk fodbold. Men Newcastle vandt jo faktisk sidste